Yes, så vil jeg prøve at vise, hvordan man øh, laver en mod til Farming Simulator 22. Øh, har jeg har installeret Giants Edison, og jeg har installeret Notepad++, og så selvfølgelig øh, Farming Simulator 22. Og vi <coughs> starter lige med at øh, lave første mod, og jeg viser, Øh, hvordan man laver det, ud fra øh, noget, der ligger inde i Farming Simulator. Og mens jeg snakker, så prøver jeg lige at øh, trykke på den. Det tager normalt lang tid at få den her åbnet, men fordi jeg lige har gjort det, så er det nok derfor, den øh, den var ret hurtig til det. Her finder jeg en øh, ja, jeg tænkte, jeg skulle ned og finde en en John Deere Det er lige en helt bestemt, jeg havde i tanken. Øh. Ah, jeg er gået for langt ned. Mm -hmm. 6R. John Deere, 6 er. Øh, det trykker jeg OK til. Og så her. Hvor er det, vi skal arbejde med den hen? Den kan man lægge forskellige steder. Jeg foreslår, at man holder fast i det her MyFS22Mods, som ligger under dokumenter. Og oh. så er det øh, standard, at man øh, starter sin mods med at skrive FS22 underscore. Og så hvilken øh, maskine, eller hvad det nu er, der ligger her. Og så kan man lige lave, give det et øh, personligt præg. Og her skriver jeg mine initialer HR, Heine Ravnholdt. Så tror jeg er OK. Og så loader den. Og så gør jeg ikke noget som helst andet, end øh, Bare øh, Giants Editor. Sådan der. Så viser jeg lige her i øh, min mappe. Øh, jeg behøver ikke at bruge. Hvad hedder det? Notepad plus plus i nu. Men her. Der har jeg fået. Det er den, der er lagt ind her. Det passer med uret på min øh, computer. Det er altså den her mappe, der er blevet øh, lavet. <coughs> Og for lige at teste, at det faktisk er en mod, så tager jeg lige og markerer alle de her, og vælger, at det skal sendes til et zip-arkiv. Og det kommer altså til at hedde det her fs 226 rhr OK til det. Den ligger så her. Den tager jeg lige og klipper, fordi jeg skal lave en ny næste gang, jeg har lavet en ændring. Så jeg klipper den, og så hopper jeg over i min mods-mappe, det ligger her. Det er altså under dokumenter, så har man en mappe der hedder My Games og så Farming Simulator og mods. Ind i den mappe skal jeg nu sætte den ind. Den ligger der. Og øhm, så burde det være sådan at når jeg nu starter farming, så øhm, så skulle den gerne være der som en ny mod. Og vi tager et kig under mods, indhold der kan downloades. Kigger herover, hvad er installeret. Og så kan jeg se, at der er en her, der hedder My Mod Name. Det er ikke særlig informerende. Øh, men der står hernede, Heine 1000. Og det betyder, at jeg har i hvert fald ikke lavet nogen ændringer i det. Så det, det der, det er altså <coughs> den nye, jeg har lavet. Men prøv at lægge mærke til, at der er ikke noget billede. Der er ikke rigtig et uh, sigende navn. Jeg kunne godt tænke mig, at der stod lidt mere her i forfatter, og så ville jeg også godt ændre versionsnavn nummeret. Uh, så det er det, vi lige tager et kig på nu. Altså, jeg synes ikke, der er nogen grund til at hoppe ind i spillet og se, at det faktisk at den kan købes, men det kan den. Okay, ud igen. Og så går jeg lige tilbage der, til den her mappe, hvor vi altså er inde i her. Og uh, nu tager jeg lige de første ændringer og jeg tager højreklikker her og så vælger jeg Edit with Notepad sådan der så lad mig lige gennemgå hurtigt øh, de her ting først så står der mod description description version 6,0 eller 6,0 det fortæller os egentlig bare øh, Farming Simulator at ja det er en øh, fil der er beregnet til øh, Farming Simulator 22 Lige nu kører den faktisk i version 64, men når bare der står 60, øh, så kan man sige, så forstår Farming Simulator de ting, altså så er det bygget op på den rigtige måde. Så øh, der skal stå, stå 60 eller et senere navn, øh, men der er ingen grund til at ændre på den, det synes jeg ikke, umiddelbart. Så øh, ændrer jeg lige i den her. Det er altså vigtigt, at man ikke kommer til at ændre i øh, de her klammer der. er. Øh, men så længe man holder sig derinde, hvor teksten er sort, så, så kan man sagtens. Nu skriver jeg lige version 1,001. Og så vil jeg gerne have, at den her den hedder noget fornuftigt. Øh. Øh. Og så, så, så skriver jeg HR bagefter. efter der kunne godt stå noget mere. Sådan noget. Så står der noget her, My Mod Description. Den ser man ikke, altså det ser man ikke så tit, men jeg kan godt lige prøve at skrive noget, og så øh, vise næste gang, vi kommer ind i spil, hvor er det, det står hen. Men det er mere til eventuelle brugere, øh, altså som, som skal downloade det, som, øh, altså den mod vi lige vil lave, nu her. Så der kunne stå noget fornuftigt. Lige nu skriver jeg bare noget, så jeg kan vise jer, at, hvor det står henne. Så skriver jeg her, jeg tester, om jeg kan lave de ønskede ændringer i denne mod. Godt nok. Se, så står der også icon filename, og der står icon.png. Det... Øhm det fortæller ikke ret meget. Det, det er sådan set bare et, et mørkt ikon, som gør, at der er ikke noget billede. Men der er heller ikke i den her, er der heller ikke sådan en rigtig henvisning til øh, til et billede, et ordentligt billede. Det skal jeg faktisk gå over i en anden fil for at finde. Og den skal vi have fat i alligevel. Øh, men ikke til at skrive i den lige nu, men øh, vi skal bruge den lidt senere. Så nu tager jeg her og trykker Edit with Notepad på den her, den der XML som sådan set er det, man finder her. Altså, det er det, det drejer sig om. Det er den her XML. Edit with notepad. Og så ser vi, så ser det vældig forvirrende ud. Der er rigtig meget tekst herinde. Men, det allerførste, man lige kan lægge mærke til, det er, at der står nogle ting her. Der står blandt andet pris og power og max speed og sådan nogle ting. Og, et lille stykke nede her, der står der image. Og der står noget med store series 6r.dds. Det der, det er et filnavn, som vi godt kan bruge herover. Så hvis nu er her i stedet for icon filename bytter det her ud med den der, så skulle det gerne virke. Og det er faktisk det eneste, jeg gerne vil, jeg vil lave ændringer i. Den her, der er et grå Øh, jeg kan ikke gemme den, for jeg har ikke lavet ændringer på den. Men den her, den øh, får jeg lov at gemme. Og det gjorde jeg der. Jeg kan godt lade den være åben her. Nu går jeg herover, og så kan vi se, at der er noget, der er ændret. Øh, 16, 16 er der noget, der er ændret. Øh, så, det tager jeg lige. Nu tager jeg og det hele igen. Tilføjer det til en zip-fil. Sådan der. Klipper den derfra. Hopper over i mods. Og sætter den ind herovre, og den spurgte lige, om vi skulle overskrive, ja tak, og så øh, prøver jeg lige at starte farming igen. Godt, vi skal bare lige have tjekket her under installerede filer. Her har vi en, der hedder John Deere 6R, det var det, jeg skrev. Der er et billede af den. Det var det billede, vi lige hentede ind. Og vi kan se hernede i beskrivelsen, at den hedder nu 1.001. Og trykker jeg ind på den, så ser man den tekst, jeg lige skrev. Jeg tester, om jeg kan lave de ønskede ændringer i denne mod. Det var sådan set det. Øhm, ja. Så, det var det, jeg ville vise i den her video, med hvordan man øh, øh, får lavet sin første mod og lavet sine lige nogle personlige indstillinger, men det virker altså, øh, og øh, så vil jeg i senere fi, øh, senere videoer så vil jeg prøve at vise hvordan man sætter lys på, hvordan man får lyset til faktisk at lyse op ude der hvor det nu skal, øh, og jeg har også tænkt at jeg skulle vise en øh, video af hvordan man sætter for eksempel øh, kørens navn ind øh, på, på vinduet, eller, eller hvor man nu vil sætte det. Ja, men det var altså alt for nu.